det er for mig helt vildt relevant at tage, for det er noget med, at når jeg sidder som marketingansvarlig, som produktansvarlig, så er der nogle rammer for, hvad jeg må sige om vores produkter. Og det er jo alt sammen, hvad der ligesom står i vores medicinske studier. Så jo bedre jeg lidt kan læse dem og forstå hovedpointerne, forstå, hvordan studierne er blevet udført, jo bedre kan jeg også kommunikere det budskab videre og fortælle, nemlig omkring, hvad vores produkt kan og hvad det selvfølgelig ikke kan.